Jan Møller. Jan Møller. Så. Ekstrem sportsikon. Ja. International. Mm-hmm. Jeg er faktisk mere kendt hos Andersen. Jeg ser lige ud på YouTube. Jeg tror, min video er set i 130-140 lande. Det er selv set i Sudan. Det er bare i orden. Jamen altså, ja. Dermed så repræsenterer du faktisk Danmark i rigtig, rigtig høj grad internationalt set. Det må man sige. Og du har rejst rigtig meget. Ja, men jeg vil ud og kigge lidt. Jamen i så fald, hvis du vil acceptere at blive anset som en med en livsvisdom inden for kappen. Ja. Eller under hætten, rettere sagt. Ja. Nu er valget, Gud skal tak og lov, overstået. Ja. Hvad er det vigtige at fokusere på for fremtiden i Danmark? Hvad det vigtigste er? Ja. Jamen jeg tror da, der skal ruttes lidt op. Jeg tror da, vi bliver nødt til at lave en selvredsagelse. Altså, har der ikke gået et eller andet helt galt de sidste 10 år? Altså, der er der jo sket nogle ting, som vi ikke har fået svar på rundt omkring. Det synes jeg, at den regering, de skal jo tage op og overveje, om de der arrestordre på nogle af politikere, om vi ikke skal følge efter dem, ikke? Der er jo nogen, der måske skulle, ikke? Okay. Altså, det synes jeg, det vil være fint, ikke? Så man kan være ren, så vi kan få finde ud af, hvad der er sket, ikke? Hvorfor der er kommet så meget splittelse i samfundet mellem de forskellige kulturer og religioner og sådan noget der, hvis vi skal til at leve sammen og holde hånd igen. Det er, tror jeg, altså, folk de skal stå til ansvar for, hvad der er sket, og det er det jo ikke sket endnu. Der har jo ikke været nogen retssager og noget som helst, desværre. Det er rigtig nok, men altså, det er... Det appellerer til selvrensagelse og ansvarlighed blandt politikerne. Det er jo en smuk tanke, og det tror det bliver mere og mere populært de kommende tid, men det er også relativt utopisk. Hvis nu kigger på danskerne selv, på de ganske almindelige borgere, som muligvis ikke kan få nogen som helst indflydelse på det politiske, eller kulturen, eller det økonomiske osv. fremtiden, hvad skal vi gøre? Jamen, jeg synes da, at vi skal... Som altid, som I, hvad jeg gør selv, ikke? Jeg kigger altid, hvor er det gode ting hen. Hvor spiser de gode mad, så tager jeg det, lidt af det. Og hvor der er en dejlig strand hen, tager man derhen. Og der er jo nogle rigtig gode elementer rundt omkring. Jeg tror, at det er Schweiz, hvor man har direkte demokrati. Ikke? Simpelthen online demokrati. Nemt. Hver gang der er et eller andet større, vi skal tage stilling til, så går man ind og vælger. Så er der så nogle fjolser. Undskyld, jeg siger nogle folk, der ikke er så kloge. Jeg må ikke kalde dem fjolser. Altså folk, der ikke ved så meget, og folk også, der vil gerne holde magten inde i meget små kredse. Jamen det kan vi ikke, fordi vi kan jo snyde. Har vi ikke alle sammen netbank i dag? Ikke? Altså, kom on. Selvfølgelig kan vi da det. Det er da ikke problem. Altså, kom on. Det er bare at komme i gang. Ikke? Og hvor godt ville det ikke være, ikke? At man alle sammen de kunne få en mulighed for os. Absolut. Sidste spørgsmål. Tænk på de unge. Alle dem, som ikke får lov at opleve den her... fuldstændig vanvittige forbrugsfest, som vi andre er blevet oprundet med, og jo, du har fået fortalt, nok skal vare evigt. Nu er der nogen af os, der er blevet voksen nok til at kunne indse, næ, nul, put, det er nummer. Hvad med de unge? Hvad skal de gribe og gøre i, altså? Nej, men jeg tror, de skal være glade for, at de ikke har den der skide forbrugsfest, fordi mange af dem, der har været unge i det her i Danmark på det her tidspunkt, ikke? Hold kæft, hvor de nogle arme. Kæft, hvor der mange mennesker, der ikke laver en skid. Altså simpelthen de mest arrogante satser, jeg nogensinde har ment. Jamen nu kommer man tilbage til, at man finder noget, man har en passion for, og man lægger vægt i. Og det er sgu ikke, at man går ud og handler hele tiden. Det er sgu, at man gør noget for andre. Man har en god hobby, og en gang imellem, man får en enkelt øl. Altså, mere skal der sgu ikke til. Ikke? Og det er jo, altså, det skal man sgu ikke tænke sig over, at vi ikke kan købe hele verden. Ikke? At vi skal knokle lidt mere for det. Det er der ikke noget i vejen. Det er der bare en glæde, at vi skal det. Ja, det er godt at komme tilbage til de gode gamle dyder. Ikke at vores stemme skal blive hørt.